Du må ikke tage det personligt, men jeg ville foretrække, hvis det var en af mødrene, der stod der. Så er den ikke, den er så tæt. Ja. Ha, ha, ha.
Gustav! Hvor fanden? Hvorfor gribte det der? Gustav, vælg nu din side! Hold lige, så tempo, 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 tempo! Det er knap på Tobias, hvis det er! Hold i vejret, hold i vejret! Får det skiftet, får det skiftet! Hold i mere bredt, mere bredt, vi når den længere ned. Okay. Over til højre, til højre, til højre.